Okay, inden vi lige går i gang med videoen, så skal jeg lige sige, den her til sidste video, så sker der noget sygt. Så bliv hængende for at finde ud af, hvad der sker. Kom til den her video. Så står vi ved en bunker. Det er ikke lige den bunker, vi skal ind i den her video. Men vi skal simpelthen ind i nogle bunker i dag, så det bliver spændende. Okay, nu står jeg her, og det skal lige siges, at det her, det skal jeg ikke gøre selv. Jeg kender de her bunker rigtig godt, fordi jeg har sommerhus herovre, og jeg har tit. Så det skal I lade være med. Det er helt ødelagt. Der er mange snegle, der bor. Her har vi hospitalet, der var i 2. verdenskrig. Og der står der natklokke. Jeg tror, det var noget med, at man skulle trykke der. Så kom der nogen om natten. Så er vi ved bunkeren. Deroppe. Okay, vi står her ved en bunker. Så skal vi til at gå ind. Vi kravler ind der gennem ventilationsskakten. Så vi skal ind der. Det bliver lidt nøjeren, men vi skal ind. Så står vi lige her, og vi skal ned der. Det bliver fedt. Nu er vi kravlet ind i bunkeren. Så kommer vi ikke ud, før vi har fundet en god video til jer. Det er nøjeren. Den her vej. Skal vi den her vej? Hvad står der? Death is coming for you. Uhyggeligt. Der. Det er uhyggeligt. Skal vi gå ind? Altså, jeg har det lidt som om, I har mere lys, end vi har. Det er uhyggeligt. Gangene, de er helt smalle. Prøv at tænke på, at der har været soldater herinde. Der er et hul her. Hvis man falder dernede, så dør man nok ret meget. Det er uhyggeligt. Man kan næsten ikke finde hul. Kun hvis man er så god til det som mig. Det er også fordi jeg har sommerhus over, og jeg har været her før. Jeg skal også passe på, at man ikke falder ned sådan en hul, ligesom der. Jeg tror, skal vi ikke bare gå ned ad trappen? Okay. Ja, der kommer lige en lille sprække der. Hvad er det der? Ej. Okay. Jeg vender lige tilbage, når vi kommer ned for enden af trappen. Det er noget. Det er en ret gammel trappe. Ja, det kører bare sammen når som helst. Ja. Så er vi snart nede. Er der noget der? Det kan jeg ikke se. Jeg tror, vi skal den her vej. Der ligger et kort. Og mange kort her. Jeg tror, der var nogen, der spillede kortspil. Det er også lidt noget. Jeg kan ikke bruge ekko. Det var virkelig varmt ovenpå, det er virkelig koldt her. I sommer kan minde som en efterår, hvis man er bare nede så dybt som også nede i bunker. Vi skal den her vej, der er pile. Men hvad er der her? Er det vendt nu? Gammelt vand.
falde ned i vandet. Skal jeg komme på? Den er for gammel på. Jeg tror, den er sikker. Man skulle måske have taget en jakke med. Prøv at se det der. Det er nøjere. Skal vi prøve at gå derind? Ja. Okay, så går jeg over. Okay, jeg kan ikke se noget som helst. Noget som helst. Jeg kan ikke se, om der er flere gange. Jeg kan ikke se, om der er noget. Der er ikke noget. Der er ikke noget her. Så går vi op igen. Okay. Og her hvor vi kom fra før. Der ligger seriøst et skelet dernede. Ej, det er noget. Shit. Så det er bare guldmønter eller noget. Guldmønter? Ja. Så vi skal lige prøve. Så tror jeg, at jeg mener ligesom ham der. Jeg tror bare, at vi skal gå op igen. Det er lidt noget med ham. Så er vi på vej mod udgangen. Okay, jeg skal lige op. Sådan der. Så kravler vi. Det var simpelthen alt for den her video. Hej hej.